Ludvig Rasmussen. En fantastisk flot håndboldkamp, tror jeg godt, man kan kalde den her kamp i Silkeborg i dag. 30-30. Hvad er det for en følelse, du sidder med lige nu? Ja, jeg sidder egentlig med den samme følelse, som du har. Det var en virkelig flot håndboldkamp. 2x30 for begge hold. Jeg sidder selvfølgelig også med en følelse af, at man sidder og leder efter det mål, som vi, hvor vi kunne have scoret. Ikke kun til sidst, hvor vi får afsluttet, men vi sidder og kigger, og er der nogle situationer, hvor vi kunne undgå det. De kom til afslutningen, fordi det er så tæt, og hvor vi måske kan kigge på lidt overtalsspil i første halvleg, hvor vi ikke er effektive nok. Men det der med at være effektiv, det handler også om, at dem, man møder, de er dygtige nogle gange. Men jeg oplever egentlig 23-20. Mangler vel 10 minutter. Måske lidt mere. Der har vi virkelig momentum, og der får de det alt for hurtigt omsat til 24-23 til dem. Så det bliver sådan en bytte mål til allersidst. Er det ikke alligevel med lidt stolthed i hjertet, du, du sidder her? Vi tager op til et af de største økonomier, dansk håndbold på udebane sidste runde. BSV skal vinde for at sikre sig, og så alligevel laver du sådan en kamp herude af det. Jeg tænker ikke så meget på, hvad det er for en økonomi, men jeg er enig i den betragtning over, at jeg er stolt over, sådan vi præsterer. Det, jeg synes, der er fantastisk på vores hold og i vores gruppe, det er forskellige spillere, der er gang på gang. Der er selvfølgelig nogle profiler, som træder oftere frem end anden. Men i dag så kommer Mike Hack ind for at tilkæmpe sig et straffe. Bersom kunne lave et fremragende indhop, og Bits han fortsætter egentlig, hvordan han har spillet her de sidste 3-4 kampe i slutspillet. Han er virkelig godt spillende i øjeblikket, og Bonefeld træder egentlig også lidt ind på scenen det offensivt i dag, så der er mange spillere, som ikke så meget er i overskriften på grund af de kvaliteter med bolden altid, men det er de i dag, og det er et udtryk for den bredde og den harmoni. Der er ikke harmoni. Der kan man sige, at alle er klar til at byde ind, når de får muligheden. Den fede dame, hun synger igen på onsdag. BSV skal til Kok. Det er jo ikke givet, de vinder dernede. Vi selv har Aarhus hjemme. Det er selvfølgelig heller ikke givet, vi vinder der, men spillet er jo ikke ude nu. Nej. Rød Lampe, Skanderborg Fælde, onsdag kl. 19. Fantastisk kulturoplevelse. Det gælder om at få Webergrillen frem tidligt, så man får spist, så man er klar til at komme på fælden kl. 19. Der venter en super oplevelse mod Aarhus håndbold, og vi er klar for at give en fuld gas.